Herzlich willkommen bei WinDigiPad. Hej. Velkommen til en ny video om den nye version af WinDigiPad 2021. WinDigiPad, det er styringssoftware, I ser her, og som jeg bruger til at styre min modelbane Kælderkøbing med. Vi har ventet længe på den nye version. Den har været forsinket på grund af corona, som så meget andet. Den skulle være kommet i sommer 2021. Nu er den der her i december. Jeg har installeret den og taget den i brug, og det gik smertefrit. Næsten. Der var dog en af mine avancerede ture, der gik i stå. Det er en af de ture, der går fra et e-lokværksted via Skydebroen over til Hovedbanegården. Heldigvis så har WinDigiPad et fantastisk godt forum, så jeg beskrev problemet på mit utrolig gode skoletyske. Og efter et par timer, der var der allerede et løsningsforslag og en workaround, der løb ind. Samtidig så lovede de, at fejlen der vil blive rettet i en patch, der kommer her meget snart. Fantastisk god service, synes jeg. Jeg synes ikke, der findes ikke meget bekendt ret mange softwarefirmaer, der har den service. Det var chefprogrammøren selv, der svarede mig. I det følgende så gennemgår vi nogle af de nye faciliteter, der er 2021-udgaven. Jeg har taget nogle af dem i anvendelse. Der findes utrolig mange flere, som jeg skal prøve her de næste måneder. Hej hej, god fornøjelse. WinDigiPad-programmet bestilles ved at gå ind på WinDigiPads hjemmeside, som er windigipad.de. Sådan. Herefter kan man gå ned under priser 2021. Her kan man se de forskellige priser for de forskellige produkter. En helt ny WinDigiPad 2021 med det hele. Koster 489 €. Så kan man få en small version, der er temmelig begrænset, efter min mening, til 139 €. Og der er opdateringspriserne fra den forrige version, 2018 premium til 2021 premium, 99,5 €, og så videre. I mit tilfælde, der havde jeg en 2018 premium, så jeg opdaterede 2021 premium, 99,5 €. Herefter går man ind under bestilling, og man sender sin bestilling med nummeret på den bestilling, man ønsker sig, ned til WinDigiPad på den adresse her. Herefter får man en kvitteringsmail fra WinDigiPad med hvilket bankkontonummer man skal overføre pengene til. Det gør man så. Og herefter, så hvis man har en gammel version, så skal man sende sin gamle CD eller USB-stik retur til WinDigiPad. Efter et par dage får man så den nye USB-stik, og man kan så installere den. Det der er fremgangsmåden for det. Vi starter med at gå ind i den gamle WinDigiPad, i mit tilfælde 2018. Og vi går ind og ser, at vi har det seneste projekt liggende her. Det går vi så ind og laver en backup af. Sådan der. Og vi starter backuppen. Så det er klaret. Så har vi en frisk backup, som vi kan bruge til at indlæse i den nye WinDigiPad. Når vi har modtaget vores WinDigiPad USB-stik, så skal den nu installeres. Det gøres fuldstændig på sædvanlig vis. Den sættes ind i USB-stikket, og vi vælger setup og køre setup-programmet. Jeg vil ikke gøre det på den her maskine, fordi det er allerede gjort. Man skal vælge en folder og installere den i. Jeg plejer at lave en folder for hver hovedversion, så jeg har en version til den gamle WinDigiPad 2018 her, og en ny folder til den nye version 2021, hvor jeg har installeret den i. Det betyder, at hvis noget skal gå galt, kan jeg jo gå tilbage og hente de gamle filer. Det er dog sådan, at lydene de ligger ikke sammen med projekterne med op under selve WinDigiPad, så der skal man tage de lyde, man har heroppe under 2018, og kopiere ned til 2021 lydene. I hvert fald, hvis man har lavet sin egen lyde, som jeg har gjort. Nu har vi så startet WinDigiPad 2021 for første gang. Det første, vi gør, det er, at vi går ind og vælger dansk sprog. Går ind og klikker på Dannebrogsflaget, så genstarter den. Og så vises der danske tekster, som I også ser på mine her.
Det næste, vi vil gøre, det er, at vi vil importere vores gamle 2018-projekt. Vi går over i den her folder. Vi går over ved at genskabe, og vi går ned og udpeger, hvilken fil er det, hvor vores backup for 2018 ligger. Udpeger den og starter den. Jeg vil ikke gøre det her, men det er allerede gjort. Sådan. Det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg vil gå ind under indstillinger og hjælp. Der er en knap, der hedder opdateringer for programdata. Den bør man så køre. Den gør det, den henter opdaterede sprogfiler med mere. Altså ting, der mange gange tit og ofte er kommet efter opdateringen er kommet. Så det er en god ting at jævnligt gå ind og hente opdaterede filer herfra. En anden ting, man kan gøre her, det er, at de digitalsystemer, man har installeret i sin WinDigiPad, man har i hvert fald typisk et digitalsystem til sin centrale. Jeg har faktisk et digitalsystem mere til min toopmåling, KPF-celleropmålingen. Og det kan jeg faktisk gå ud og deaktivere her. Jeg kan deaktivere den midlertidigt. Og det kan være ret smart, fordi det er jo ikke sikkert, at den er koblet til konstant. Man kan altså deaktivere et eller flere af sine digitalsystemer herude. Så er WinDigiPad 2021 startet. Det første, jeg plejer at gøre, det er at gå op og klikke på den her tjek-funktion, det røde udråbstegn. Hvis der er nogen tjek, eller nogen fejl, advarsel eller andre løftede pegefingre, så bliver det vist her. Men vi kan se, at der er ikke noget. Det, der er, har været, det er rettet. Vi lukker den. Det første, jeg gik ind og kiggede på, det var tilbagemelderkonfigurationen. Det er et helt nyt punkt i WinDigiPad 2021. Den er før ligget op under systemindstillinger. Hvis vi åbner den, så ser vi, hvilke nogle tilbagemeldinger vi har defineret på vores system. Vi kan se centralen i mit tilfælde er en EGOS. Jeg har sådan en S88 tilbagemeldingsstreng. Og der har jeg så nogle Fisman 5217 dernede af. Drejeskiver og nogle DigiKaiser. Nedunder kan I se, der er en EGOS-detektor. Hvis jeg havde haft nogle af dem, ville de være legnet op nedunder her. Så de viser sig altså grafisk nu, i stedet for i den her kedelige tabelform, vi havde før. I kan se, at man har mulighed for at give en beskrivelse på sin tilbagemeldingsboks. Man kan gå ind i editeringsmode. Ja. Så kan man gå ind og redigere. Og give beskrivelse på de enkelte moduler. Man kan selvfølgelig gå ind og tilføje nye moduler, og I kan se, at man kan opdele dem i to 8-ports moduler. Det er faktisk sådan, at i hvert fald i mit gamle 2018-projekt, der havde den det bedst med, at det var to 8-ports moduler, selvom det fysisk var et 16-ports modul. Hvis man har dem, så kan man faktisk gå ind og slå dem sammen til 16-ports moduler, som I kan se, at jeg har gjort her. Så det er altså klart blevet en forbedring, synes jeg, det er mere overskueligt, og man kan få tekster på, så man kan finde ud af, hvor man har tingene. Hvis man havde haft nogle moduler hernede på EGOS-detektor, så ville de jo også starte med nummer 1, og så kørte det ud af. Så har man faktisk mulighed for internt i WinDigiPad at fortsætte nummereringen, det vil sige, at vi er nået op til nummer 240 på min S88'er. Hvis jeg har haft nogen på en EGOS-detektor, så kunne jeg fortsætte med nummer 241, 42, 43 på min EGOS-detektor. Tilbagemeldinger. Det er ikke tilfældet her, men det er i hvert fald en god ting at have. Sådan. Det næste, jeg var inde og kigge på, det var så tovejs editoren. Den kommer der. Der kan I se, der er kommet farvelade på. Der er kommet to nye felter, en tillægsbeskrivelse og en start og en målkontakt. Man kan simpelthen gå ind og vælge dem til at blive vist også nu. Det man så har mulighed for på tillægsbeskrivelsen, det er, at man kan gå ind og navngive tillægsbeskrivelsen. Man kan vælge baggrundsfarve, tekstfarve. Og det er så, synes jeg, meget smart, at man kan gruppere sine togveje på den måde. Der ligger jo rigtig mange. Man kan jo så gå ned og filtrere på tillægsbeskrivelser på sidebaner for eksempel.
ser vi kun dem, der vedrører sidebanen. Og man kan gå ind og sortere på start- og målkontakt, så man kan se, hvilken togvej udgår faktisk fra den her kontakt. Jeg synes, det bliver en god og en overskuelig måde at gøre det på. Så har vi herovre på stillebetingelserne. Der har vi de sædvanlige stillebetingelser. Så har vi faktisk fået nogle udvidede betingelser herovre. Hvis vi går hen og finder en togvej, jeg har med udvidede stillebetingelser. Kan vi finde nogen til skydebroen her. Der har vi faktisk en togvej her, som ja, den kommer herop fra og skal køre ind på skydebroen. Og der siger vi så, at den må kun køre ind på skydebroen, hvis 202 er fri, det vil sige skydebroen. Den er ikke i bevægelse, betyder det. Og så betyder det også, at skydebroen skal stå herovre ved spor 1. De her udvidede betingelser, de er jo så blevet udvidet med mange andre typer af betingelser, vi kender fra andre steder i systemet. Det er også en fordel at kunne give de her betingelser herovre. Før i tiden, der lagde vi dem herovre, sammen med de andre kørevejsbetingelser. Grunden var, at de var ikke en del af togvejen. Og hvis det ikke var det, så blev det gule, og vi fik dem vist over ved advarselslisten. Det slipper vi nu for på den her smarte måde. Det næste ting, jeg kiggede på, det var signalpostassistenten. Her har vi signalpostassistenten. Det nye er her, at man kan gruppere alle sine forskellige funktioner. Det er faktisk her i signalpostassistenten, jeg har alle mine forskellige programmer. Det er utroligt smart værktøj på IndigiPad, når man først lærer det at kende. Her har jeg f.eks. drejeskivestyring, lokomotivbytter, Philips hjulstyring, alt forskellige styring. Det er nu muligt at gruppere dem. I kan se, der ligger en overgruppe op her, og nedenunder ligger de enkelte funktioner. De lå før ud den i sideordnet dernede af. Nu kan man som sagt lægge nogle overgrupper på. Det har så gjort i det her tilfælde, hvor jeg ligesom har delt dem ind i nogle logiske grupper, så det er nemmere at overskue at finde ud af. Man kan så gøre det faktisk heroppe på grupperne, kan man lægge betingelser ind, og de betingelser vil så gælde for alle de underliggende funktioner. Så hvis alle de underliggende funktioner har den samme funktion eller den samme betingelse, kan man lægge det op på overgruppen. I kan se, jeg har til styring af skydebro, til alt mit døgnrytme, tænd og sluk. En meget simpel ting, som bomanlægget ligger her. Det er meget, meget simpelt at styre en bom i en IndigiPad. Det er simpelthen et spørgsmål om. Bomanlægget har vi her. Bomene, de skal gå op, hvis de her tilbagemeldingskontakter, de er fri. Hvis ikke de er fri, så skal bomene gå ned. Og tilbagemeldingskontakterne, det er så de tilbagemeldingskontakter, vi har på de her to spor, dels før og dels efter. Så det er en meget, meget enkel måde at gøre det på. Det kan jo så kombineres med forskellige forsinkelser og andet. Men i hvert fald en smart ting, der gør det mere overskueligt og gør kodningen faktisk nemmere, fordi man kan lægge fælles kode op på overordnede mapper. De sidste ting, jeg har kigget på, det er det, man kalder intelligente drejeskiver, og nu er der også kommet intelligent skydebro. Jeg har min drejeskive her. Den kan man så definere inde i det, de kalder den intelligente drejeskive. Det var lidt før det rigtig gik op for mig, hvad en intelligent drejeskive egentlig er. Men det faktisk handler om, det er, hvis man at den ligesom gør vejen så kort som muligt, den drejer. Hvis jeg vil gerne vil fra spor 26 til spor 28, så finder den selv ud af at køre den korteste vej, altså den korte vej, og ikke hele vejen rundt og tilbage. Det er en meget smart ting. Før der styrede vi det jo ved hjælp af retninger, den skulle køre venstre om, eller den skulle køre højre om. Nu kan den som sagt selv finde ud af, om den er lyst til at køre højre om eller venstre om, afhængig af, hvilken vej der er kortest. Så er der nogle andre forskellige snedigheder, jeg ikke har prøvet endnu. Men eksempelvis så kan man vælge, om man vil køre forlæns ind eller baglæns ind, eller det er afhængig af lokomotivtype.
Det kan jo godt være, at man vælger, at det er et lokomotiv med slæbetænder og et tænderlokomotiv, at de skal altid køre baglæns ind. Diesellokomotiver og eventuelt el-lokomotiver, de kan køre forlæns ind. Det er altså blevet meget forfinet, og der er stadigvæk nogle ting, jeg skal have prøvet. Men grundlæggende så virker det fint med den intelligente drejeskive. Jeg kan se, at nu minimerer den kørsel, den kører rundt. Udover den intelligente drejeskive er det som sagt også nu muligt at oprette en intelligent skydebro. Og vi kan se, at man kan faktisk også oprette en segmentdrejeskive, og faktisk også en togopbevaring, paternoster eller lokomotivelevator. Så det er klart, at jeg skal selvfølgelig have oprettet noget til min lokomotivelevator. Det, jeg har oprettet indtil videre, det er den både drejeskiven og skydebroen. Jeg har ved skydebroen. Skydebroen den er jo noget simplere end drejeskiven. Her kan vi jo ikke dreje 360 grader rundt og den ene eller den anden vej. Her der kører vi jo simpelthen bare frem og tilbage, så det er noget simplere. Ellers er principperne det samme som for drejeskiven. Ja, det var det, jeg havde fået oprettet fra Wendigo 2021. Tilbage er der så at teste og teste igen. Vi skal sikre os, at de forskellige automatikker til lokomotivbyttet her fra skydebroen og de andre automatikker fra drejeskiven og de øvrige automatikker, de fungerer, som de skal. Jeg håber, jeg har fået et indtryk af, hvad Wendigo 2021 kan. Tak for den her gang.